Martin kunne høre den der bøvs rigtig tydeligt. Skal vi sige hej igen? Ja. Hej og velkommen til Røgvandrapporten. Det her, det er Vild med eksperimenter. Og vi har den her Vild med forsøg og eksperimenter bog med. Vi har valgt nogle forsøg ud, som vi vil vise for jer i dag. Og vi skal selvfølgelig lige safety first. Ja, have sikkerheden i orden. Det vi skal bruge først, det er faktisk papir og vand og ståltråd. Det første du skal, det er, at du skal prøve at koge en kop vand. Så henter jeg lige en gryde. Nej, fordi at beholderen skal være lavet af papir. Hvad? Så du skal kan folde, man jo ikke. Jo, du skal folde en kop ud af papir. Det kan jeg ikke. Så hælder jeg vand i, så... Hvad? Kan du ikke finde det? Så man starter med at folde den kvadratisk. Det kan jeg ikke finde ud af, det må du lige gøre. Og så skal du folde den der ende over dertil, cirka. Okay, det begynder at ligne en kop nu. Ja. Okay, så nu har vi en kop. Så skal vi bare have en hank. Den skal vi have ståltråd. Ja. Hvad skal, hvordan laver vi hanken? Skal vi bare stikke den igennem? Hvad vil du gøre, hvis du stikker hul i den, så siger den, den bare... Ikke der vidste heroppe. Så siger den der, når der kommer vand i, så dør den der bare. Men altså, hvis den ikke holder der, så er det jo ligegyldigt. Så kommer den jo til at gøre sådan der, når du har sat det i begge sider. Det forstår jeg ikke. Det går da meget godt, det her. Ja, og så prøv at slippe de to der. Okay. Men se lige, nu går den der. Jamen det er jo fordi, så kommer al vægten jo ned på den ene. Nå, vi har bevist, at man kan folde en kop, der kan holde papir. Den her kop kan holde papir. Det kan jeg godt nå, jeg alle sammen derude. Ej, kan vi springe den her over? Jeg gider ikke at koge vand. Det næste forsøg, vi skal lave, det er at prøve at puste en ballon op, men uden luft fra os selv. Nå, hvad for noget luft skal vi så bruge? Alt det her ud? Ja, det prøver bare. Vi skal prøve at puste en ballon op med gær. Med gær? Ja. Så det, man gør, det er, at man tager... Okay, vi skal bruge forskellige ting. Skal vi starte med det? Balloner. Og vi skal bruge sådan en flaske her. Det virker ikke at gøre sådan noget. Nej. Der kommer ikke særlig meget luft ind i ballonen. Vi skal bruge gær. Vi skal bruge sukker. Og vi skal bruge lunken vand. Det, der skal ske, det er, at... Ja, vi skal bruge en skål også. Fandt det er godt, med. At vi har taget skål med. Der er blå skål. Vi skal putte simpelthen hele pakken. Skal det smuldres? Ja, og du skal have 8 dl. 8 dl, det er lige meget. Den måde, det virker på, det er, at gær... Jeg kan lukke det hele. Jeg kan også... Gær og sukker, det udvikler sig sammen koldioxid, når det står varmt. Koldioxid, altså ilt. Nej. Ilt? Nå, nej. CO2. Nå, altså ikke ilt. Så hæld lige 8 dl vand. Ja, hvor meget skulle det være? 8 dl? 8 dl, så du skal ned til der, hvor der står cirka 1000 her. Sådan. Og så skal vi have 3 spiseskefulde sukker i. Det kan vi godt tage på øjemål. 2 spiseskefulde. Det var ikke en spiseskefuld. 3 spiseskefulde. Ja, nu tror jeg da også, der er... Hvad? Nok i. Godt, men så skal vi bare have det dernede i. Og så skal vi have ballonen henover. Åh oh, nej, det bliver klamt det her. Der er ikke nogen helletud på. Pas på dine ben. Okay. Bum. Og så skal den bare, så skal den bare stå og hygge. Der står der bare, at den bare skal have et par minutter. Det er det samme, der sker, når man altså når dej hæver. Skal vi lige hjælpe den lidt? Sådan lige ved at massere ballongen her. Hvad sker der, hvis jeg ryster flasken? Oi! Det virker da nu. Mm. Det er, ligesom, hey! Det er ligesom alle de bobler, der er nede i gær eller dejen, når man sådan... Jeg er ikke sikker på, at den bliver pustet mere af det her. Jeg skal også lige give gær og ro til at arbejde. Vi giver gæren ro til at arbejde. Kan vi ikke bare lade den blive stående sådan her? Jo, nu lader vi den stå herovre, og så laver vi den fede afslutning. Vi har vist, den virker. Den virker. Det var fedt. Eller det var det ikke så meget, men det var okay. Nu skal vi lave en vulkan. Vi skal bruge bagepulver, et glas, et bag af vand, opvaskemiddel og blå frugtfarve. Og jeg har kun opvaskemiddel. Så jeg skal virkelig tage mig sammen herovre. Og jeg har også noget vand. Bum. Okay, så hvordan, hvad hælder man i først? Jamen 3 til 4
teskefulde bagepulver hældes i et glas. Ja, sjovt. Nu. Men der det gør det i et glas. Der blandes med halvt bager vand. Så vi må nok hellere lige... Kvart bager opvaskemiddel og lidt rød frugt. Okay. Tror du ikke lige, vi skal gange med tre? Jo, så blandingen ned i den her flaske. Bum. Det var én gang. Og det var to gang. Og det var tre gang. Var det gang tre, vi lavede? Jeg tror du ikke, vi skal have mere end det i? Jo, så skal vi nok have gang fire, fordi det almindelige glas, det er 250 ml. Hvad skal der så mere i? Blandes et halvt bager vand. Det må jo så være et helt bager vand. Vi putter bare 100 ml i. Det er i hvert fald ikke et bager vand. Nej, nej, vi skal også have gang i. Hvad? Det syder allerede. Kan I du høre det? Men det der, det bliver jo alt for meget. Er det ikke det? Jeg hælder det ud. Vi skal jo ikke have så meget opvaskemiddel i. Vi skal også have lidt frugtfarve. Skal vi ryste det lidt? Kan vi ikke bare lægge sådan her? Eller? Jo, så er det blot. Til slut tilsættes et kvart bager eddike. Det virker ikke som om, der sker så meget. Jo, det er ikke sådan der. Det skal være mere eddike i. Jeg tror også, det skulle have mere sæbe i. Ja, det er faktisk sæben, der gør det hele. Er det? Ja. Altså, det er jo eddiken og bagepulveret, der reagerer med hinanden, men det er jo sæben, der får det til at skumme. Det kan være, at vi skal prøve at lave en omgang, hvor vi har de rigtige forhold i. Vi prøver igen. Den første gik ikke så godt, så nu prøver vi den her. Yes. Så hvad skal jeg gøre, Alberte? Det er dig, der er mester. Vi skal have 3-4 teskefulde bagepulver. Ja, det var meget præcist. Rigtig flot. Jeg tager 4. 1, 2, 3, 4. Okay. Så skal vi have et halvt bager vand. Et halvt bager, ja. Yes. Og et kvart bager opvaskemiddel. Jeg forstår ikke, hvorfor det bruser sådan der op med vand. Det er som om effekten ligesom ryger lidt af det. Så er der sæbe i det. Så skal vi have lidt blå frugtfarve i. Men hvad så? Hvor meget eddike? Et kvart bær, tror jeg. Okay. Wow. Hvor blot. Sofie gider ikke mere. Nej. Okay, så vi prøver lige en gang til. Den her gang, der putter vi ikke noget vand i den. Det brusede for meget, når man lagde det ned i, så vi tænkte, det må tage noget af evnen. Det er bare overflødigt. Vi fyrer bare, eller hvad? To spiske bagepulver putter vi nu i den her. Og så fyrer vi lige en masse eddike ned i den her, sammen med noget sæbe. En fruit farve. Og det er sådan her eddike, vi kører, og så resten med frugt og sæbe. Ja. Frugt og sæbe. Frugt. Ikke, der masser af frugt. Så? Så tror jeg, vi står til. Nu er det vist turkis. Nej, det er flot. Så frem med det. Er vi klar? Jeg glæder mig så meget. Hvordan kan jeg hælde det ned i den der? Tror du godt, det kan der? Der skal det ikke en skid. Wow! Way! En vild vulkan alligevel. Jeg har det ud over alle hænderne. Det var en fed finale. Så sidder jeg lige med den her, og så kan det være en god afslutning. Fordi den er virkelig også blevet stor. Så vi fik også lavet slim. Det er gået sådan super godt. Men det var sjovt. Ej, jeg synes faktisk, den der vulkan blev ret sej til sidst. Det krævede bare lidt mange forsøg. Og den der papirskop var da også fint nok. Og det der gik da også okay. Det tog bare lidt lang tid, men den blev boostet op til sidst. Ja. Wow! Det her det var et forsøg, vi lavede tidligere, der faktisk er gået rigtig godt nu. Det havde bare ikke lige helt tålmodighed til at vente. Næste gang skal vi måske have nogle lidt vildere forsøg. Så hvis I derude I også har nogle fede forsøg, som I gerne vil dele med os, så kan I lige skrive en kommentar. Tak fordi I så med. Ja, jeg skal nå vaske fingre nu. Så vi ses bare, når jeg har fået rene hænder igen. Ej, det gør vi ikke. Vi ses i en anden video. Hej hej. Åh, min finger er helt blød.